Hej, jeg hedder Pernille Slot, og jeg er ekspert i ansigtsudtryk og i kropssprog. Altså alt det her, vi siger med vores ansigt og med vores kropssprog, er lige de nonverbale signaler, som vi kommunikerer til hinanden. Kom og lyt med og bliv klogere på, hvad det er, du rent faktisk går og fortæller andre folk helt uden ord, så du måske kan være lidt mere bevidst om det, og så du også kan læse andre og dig selv. Jeg glæder mig til at se dig. Det er den 1. november i Indre København. Du kan købe dine billetter på kust.dk eller på pernilleslot.com. Glæder mig til at se dig.